Tonsvis af has. Tonsvis af has. Det vælter ind over grænserne. Tonsvis af has. Tonsvis af has. Tonsvis af has. Hele Danmark flyder i has. Tonsvis af has. Det er så fedt lige. For det er super has. Tonsvis af has. Tonsvis af has. Hvorfor går jeg lede, når Christiania og hele Danmark har den fede? Tonsvis af has. Politiet går rundt og ser på det hele, hvad der sker. De går rundt og dum i arbejde, dum i arbejde, dum i arbejde. Hver evig eneste dag går de rundt. Bruger 80-100 betjente på at gå. Men de går fuldkommen i stå. De finder et gram, en mand med en joint, en fed, en herren der. Jeg ved ikke, hvad de går og leder efter. Tonsvis af has. Det vælter ind over grænserne. Hver evig, evig eneste dag. Tonsvis af has. Tonsvis af has. Hver evig, evig eneste dag. Tonsvis af has. For det er super has. Tonsvis af has. Det vælter ind over grænserne. Tonsvis af has. Hver evig, evig eneste dag. Så hvorfor går det, når Christiania og Danmark har den fede? Tonsvis af has. Tonsvis af has.